Velkommen til. Det er André fra basketkort.dk. Jeg har lidt mail-day, forstået på den måde, at jeg har tre Pokémon Charizard-kort, jeg har fået hjem. Jeg starter lige med den første. Jeg beder som sagt altid om at få sendt i papkasse, hvis muligt i hvert fald, og giver lidt ekstra for det gerne. Og det har selv jeg også gjort her. Fint. Det er første gang, jeg lige ser med tape her. Men jeg håber ikke, der er sket noget. Det ser ikke ud til, den er brudt. Det er svært at sige, så kan man tage den af. Så kunne man have taget det af og smidt nyt kort ud af. Men lad os lige åbne og se. Umiddelbart er der ikke noget, der ryster ind i. Sådan der. Bum. Indpakning. Der er noget kort her. Lækkert, det er dejligt at se. Jeg var sådan, da jeg lige så det der tape der, så tænkte jeg, ej, nu er der en eller anden, der har åbnet og smidt nyt tape på eller noget. Men det ser ikke sådan ud, heldigvis. Så er kortet her. Så tager vi lige her. Uop. Er kortet her? Yes. Perfekt. Jeg beklager lyset. Det er ikke så lyst nu her, men skal vi se her. Uop. Rigtig fin indpakning, og thumbs up til sælger her. Og dobbelt sleeve her, hvad ved jeg sige. Bum. Det er de der helt tætte. Det bruger jeg ikke så ud med dem. Nå, jeg har kortet her. Ah, centreringen er ikke den bedste. Men, eller er den? Det ved jeg sgu ikke. Fint kort. Rigtig fint kort. Endnu en til samlingen her. Som sagt. Ny sleeve, ny toploader, ny teambag. Altid når jeg får nye kort hjem, så ryger det i nyt. Og der kan man godt sige, at der ryger meget plastik til dem, men sådan er det. Folk spørger nogle gange, hvad bruger jeg de gamle, eller de toploaders jeg får, der jeg har fået kort i. Dem gemmer jeg selvfølgelig, og så sender jeg selv kort ned og sælger kort. Teambag. Ja. Fint. Jeg har faktisk ikke helt styr på endnu, hvor mange VMAX her jeg er oppe på. Jeg har to PSA 10, der ligger på en konto i udlandet. Og så har jeg tror jeg er oppe på 21 eller 22 styks. Men det må jeg må lave en ny video med, hvor jeg lige tæller. Skal vi se her. Lidt sjovt. To nye kort. Det er to kort, jeg har hentet personligt. Det første her. Kørte jeg til København og hentede. Holdte. Tjekker vi lige ud. Fin kort også, skal vi se. Rigtig fin centrering faktisk. Og det er faktisk rigtig fint. Fin kort. Whoop. Sleeve, toploader og teambag. Her. Nummer 2. Bum. Så den sidste her. Der jeg tror sælger bor på Odense eller et eller andet, men han skulle jo heldigvis tilfældigvis til Sorø. Så vi mødtes, og jeg fik kortet sådan her. Det regnede godt. Det var derfor, jeg fik det i sådan en tændæske her. Jeg har faktisk ikke rigtig set på det endnu. Men det er her. Kortet. Charizard. En sælger på den blå vis, jeg fandt. Det var moren, jeg snakkede med til at starte med, og så blev det faren, fordi det var ham, der skulle til Sorø. Så fin kort også. Centreringen her, der kan man godt se, at det er ikke den bedste her. Den er, skal vi lige se. Den er bredere herover kontra her. Det kan sikkert se det her bagpå os. Ja. Det er ikke en 10'er, desværre. Der kan man se, at den er smallere her i kanten, kontra herover. Men det er rigtig flot kort alligevel. Der er ikke noget galt med at sælge. Det er ikke noget med det at gøre. Fint kort. Charizard V Max.
Og så uploader. Teamback. Der. Sådan der. Yes. Skal vi se her. Skal vi lave en hurtig recap her. Tre nye drager til samling. Fint kort. Men se, der er en herovre, jeg heller ikke har lagt på plads endnu. Så ja, jeg har lavet en tidligere video med den. Men tre nye drager, og så jeg får lige lavet en video. Jeg får lige hentet alle de andre op, jeg har på et lager gemt hemmeligt. Og så laver jeg en video med alle mine VMAX igen. Lige tæller op og sådan noget. Jeg tror, jeg har 22, tror jeg har i RAW. 22 eller 23, jeg kan ikke huske det. Og der er en mere på vej. Der kommer en video mere her inden for... Ja, det ved jeg ikke. Det finder jeg ved ikke. En dag eller to. Det var alt herfra. André fra basketkort.dk. Tak fordi I gad at kigge med. Hej.